Det er så sådan her, man får strøm på vognen. Der sidder et HPV-relæ her, og så sidder der sikringer. Så hvis det er slået fra, så vil der selvfølgelig ikke komme noget strøm ind i vognen. Den anden ordning, der sidder her, den sidder som oftest lige i nærheden af, hvor du sætter strøm til udefra. I den anden side her, der har vi så en omformer til 12 volt, hvor der sidder nogle sikringer til reserve, hvis der skulle springe en sikring.